Hej og velkommen til DR2-debatten. I dag har vi temaet oliekrisen i starten af 70'erne, hvor vi har vores ekspert med her, Tobias Hyssen. Hej Tobias. Hej Ernst. Ja, jeg skulle gerne kunne bidrage med min viden om den første oliekrise. Men til at starte med, så vil jeg gerne lige vise en illustration i det følgende klip. Værsgo. Far, hvorfor er det, vi ikke har råd til mad, da jeg var lille? Den historie har du hørt 1 million gange, Sønneke. Jeg vil høre den en gang til. Okay. Det startede lige efter 2. verdenskrig. Altså den var en grim tysker. Ja, lige præcis. Der havde befolkningen øget vækst og god velstand. Altså sådan så alle mennesker lige pludselig havde råd til bil og køleskab og sådan noget. Lige præcis. Også boligerne de blev større og dermed mere ressourcekrævende. Og fabrikker var begyndt at bruge maskiner mere og mere. Nå, så nu skulle alle begynde at bruge olien til al den energi, de var begyndt at bruge. Korrekt. Men 70% af verdens oliereserver befandt sig i fattige landes undergrund, og de lande havde kun et meget lille økonomisk udbytte af denne olie. Så det vil altså sige, at de lande, der havde olie, de tjente ikke på den. Lige præcis. Men hvorfor gjorde de ikke det? Se, det var fordi, at hele verdens oliemarked blev styret af en kartel, som kaldes de 7 søstre. Og hvad er så de 7 søstre for noget? De 7 søstre er 7 store olieselskaber, som nærmest havde monopol på olie. Et af selskaberne kender du måske, Shell. Ja, dem der med muslingskal, ja, dem kender jeg godt. Super. Disse søstre tjente store summer af penge, og derfor ønskede de, at det skulle blive ved sådan. Selvfølgelig. Far. Men i 1960 dannede en række olieproducerende lande OPEC, og formålet med det var netop at få en forøget del af oliepenge, og efterhånden blev organisationen en så stor magtfaktor, som man ikke kunne komme udenom. Det synes jeg også er fair, far. De skal have deres egen penge jo. Helt enig, søn. Men så skete der noget drastisk den 6. oktober 1973. Der blev krig i Mellemøsten mellem Israel på den ene side og Egypten og Syrien på den anden. Førhen havde flertallet af de vestlige industrilande støttet Israel i sådanne konflikter, men denne her gang var det kun Iran, som støttede dem, og så USA, som kom med en militær luftbro med forsyninger til Israel. Så de sørgede for, at de trusler, de arabiske lande blev effektueret. Effektueret? Ja, Hvad er det for noget? det betyder ødelagt. Så den 17. oktober 1973 valgte OPEC at nedskære deres olieproduktion og samtidig sætte priserne op. Så blev olien altså dyr. Ja, fra oktober til december steg prisen på 1 tønde olie fra 3 til 11,62 dollars. Størstedelen af denne gevinst gik til de olieeksporterende lande. Så dem, der havde olien, de begyndte at tjene rigtig mange penge på olie. Ja, Saudi-Arabiens olieindtægter steg fra 2,7 milliarder dollars i 1972 til 22,6 milliarder i 1979. Wow, far. Det lyder vildt. Ja, så blev folk bange og købte alle mulige produkter, som var tilvirket af olie, og myndighederne indførte bilfri søndag. Og i offentlige bygninger blev temperaturen sænket. Kun lys i hver anden gadelygte for eksempel. Det lyder som nogle stramme tider, far. Ja, og det betød også, at de europæiske industrilande fik underskud på betalingsbalancen på grund af de mange sparetiltag. Og det medførte en mindsket efterspørgsel på varer, hvilket resulterede i, at virksomhederne måtte afskedige ansatte. 1960'ernes fulde beskæftigelse var blevet afløst af 1970'ernes arbejdsløshed. Så det var altså en rund cirkel, far. Ikke helt, fordi de mørke tider resulterede i nytænkning, som man udviklede energibesparende teknologi, og man eksperimenterede med nye energikilder som vind og sol og vand. Det har været godt for miljøet, har det ikke også? Jo, og desuden gjorde den høje oliepris udvinding af hidtil uinteressante olieforekomster, blandt andet i Nordsøen. Okay, far. Ja, det var så klippet om den første oliekrise.
Nu vil jeg gerne vise lidt om situationerne dengang. Hvordan det var. Nu kommer klippet. Far, jeg synes, olien svinder lidt. Hvad skal vi gøre ved det? Jeg kan godt se det, søn. Jeg synes, vi skal købe noget mere. Okay, far. Så lad os spørge ham, sheiken, eller hvad du kalder ham. Kære sheik, jeg vil gerne købe lidt ekstra olie. Okay, hvor meget drejer det sig om? Cirka 10 tønder. 10 tønder. Det bliver nok $111 cirka. $111? Sidst jeg købte, var det 3 gange så lidt. Hvad sker der? Ja, vi er løbet ind i en oliekris. Nå, så må vi skulle lige slukke for lyset. Og lade være med at køre bil om søndagen. Okay, det er bare i orden så. Det bliver sendt hurtigst muligt. Ha' en fortsat god dag. Tak. Det var godt, far. Det er godt nok mørkt, hva' far? Ja, sådan går det, når man skal spare. Ja, det er jo bare ærgerligt. Hvornår mon olien kommer? Det ved jeg ikke. Der kom den jo. Ja, så kan vi måske køre bil igen om søndagen. Nu. Nej, det går simpelthen ikke. Det er alt for dyrt. Er det stadigvæk alt for dyrt? Ja, vi skal spare indtil krisen er over. Nå, okay, far. Det er i orden. Ja, det var et rigtig godt klip, vi havde her. Tobias, hvordan skulle det her klip perspektiveres til virkeligheden? Jamen, altså, man siger, at inderne, de skal forestille vores samfund. Og vandet, det skal forestille olie. Og så skal løven, den flotte løve, der var, den skal forestille sheiken, som bestiller mig prisen på olie. Okay, Hvis du forstår. spændende. Ja. Det kan jeg godt se. Så. Ja. Det var alt, hvad vi har for i dag. I må have en rigtig god dag derude. Vi ses i næste uge.